Hej, jeg håber, I har det godt, og jeg håber, I er frisk på lidt mere online billedkunst. Det, jeg havde tænkt mig, vi skulle lave i dag, det er sådan nogle små klemmedyr, og jeg har lavet en haj, den kommer her. Og I skal selvfølgelig bruge en klemme, det tænker jeg, de fleste af jer nok har derhjemme. Skal I bruge nogle tusser, en saks og nogle farver og et stykke karton. Men her, når jeg lige er færdig med den her videohilsen, så, så viser jeg nogle billeder af, hvad man skal bruge og hvordan man laver den. Og nedenunder her, så linker jeg til min gode kollega Charlotte. Hun har faktisk lavet en rigtig fin video til, hvordan man kan lave de her små klemmedyr. Og den synes jeg, I skal prøve at kigge på. Og så kan I nemlig hurtigt lige få lavet jer sådan en lille fin klemmedyr her. Jeg har lavet en haj, man kan også lave. Hun har lavet en krokodille. Man kan jo sådan set selv bestemme, hvad for en dyr man gerne vil lave. Og så kan man faktisk også lave et lille bitte dyr, man putter ind i dens mund. Så kan man se, hvad den har spist. Kan I se det? Der er en lille fisk herinde. Men alt det kan I se på Charlottes video. Så kig i linket herunder, og så håber I har det godt. Og jeg håber, I vil hygge jer med at sidde og lave de her klemmedyr. Og ja, så glæder jeg mig til, at vi ses igen snart. Ha' det godt. Hej.